Nå. Jamen, velkommen til en ny video. I dag, der skal min kammerat have købt nyt gejl. Han skal købe ny scooter. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Måske lidt fordi hans gamle færd, den skyder flammer ud af karburatoren. Flammer ud af karburatoren. Sådan 4 hakker lort. Så der skal nok bare indstille ventiler, men fuck det lort. Det er bedre, at han får den ting der. Han køber en 2-takt PGO New Legeo. Den er egentlig meget fin skøn. Det er den her overdådige, lækre, smukke satan af en PGO New Legeo. Den er bare lækker. Det er egentlig meget godt køb. Jeg tror han giver, hvad fanden var det, 1500? Så plus omregistrering og forsikring. Så det er jo ikke så galt. Den skulle bare have lavet bagbremse og forbremse. Bagbremsen den hang, og forbremsen var pillet af, altså kaliberen. Han sagde, at forbremsen den gik meget på, så jeg tænker, at måske bare den skal skifte skive, hvis vi er meget heldige, fordi sådan har jeg til at ligge. Så det håber vi, at der bare er skiven er noget galt med, når den er blevet skæv eller sådan noget. Men hvis det ikke er det, så må vi bare købe nogle nye klodser til den. Ja, der er ikke så meget at sige udover det. Jeg tror faktisk, vi bare det eneste, vi skal lave. Der kommer heller ikke så meget content lige nu fra Legeoen, siden det er jo ved at være vinter. Så jeg gider ikke lige køre for meget på den, det er pissekoldt udenfor. Så er det godt, vi ikke også kan bare ud. Det der crazy. Den power wheel med 140, hold nu kæft. Den er vild. Ej. Men vi finder ud af, hvad fanden jeg lige får til at markere sammen her. Så måske lige lave noget content. Det kunne være crazy. Men vi ses endnu. Nu står vi her sammen med Lucas Lamberg. Ja. Nu skal vi ud og Helle Give. Ja. Nu skal vi match. Det bliver crazy. Og så står så sådan en sådan en Galaxy der. Jeg er sgu ikke så pæn. Hvad er der galt med den? Bare alt. Hele. Bare alt. Ja. Og den er kogt. Den er også lort. Den er kogt. Ja, for helvede. Så jeg sidder lige ude i garagen, og Manfred han har lige kørt, han har lige solgt med en af Manfred. Jeg har ikke noget at filme så meget her i weekenden, da vi hentede Landberg scooter, den der Legeo. Så har jeg simpelthen glemt at filme. Det var mega smart. Nej. Så det er sådan noget film, det var Gustav, der sad og lavede bare hjul. Det var egentlig fedt nok. Men der kommer lige lidt montage af vegan, der er pisse utæt, og hvordan vi laver den. Fordi det var fucking utæt. Det var pisse til at høre på. Det lyder ganske bedst af helvede. Jeg synes, den lyder meget hissen. Ja, det er Harley Davidson. Så vi fandt ud af, at det ikke var pakken. Det er stadig utæt. Men hvad var det, vi fandt ud af, at det var, Manfred? Der var et giant hole lige her. Giant hole i så for fanden af lort, det er pisse lort. Så hvad? Okay, så mig og Manfred, vi har lige fikset lidt. Ja, sådan halv. Hvad har vi gjort? Vi har bare sat en klud og sat noget tape og strips rundt om den der knæ. Så. Det er fandme flot, det der. Holy shit. Ja, jeg prøver lige at komme med noget lys. Holy shit, det er fandme smukt design, det der. Det er fandme et design, der vinder alligevel. Hold da kæft, mand. Men den er blevet lidt mere sæt nu. Altså, ikke særlig meget. Nej. Det var bedre til at starte med. Den er stadig utæt. Ja, men det er fint nok. Men det bliver sgu ikke bedre, end hvis vi svejser den, og det gider vi ikke til, fordi bare... Det er rart. Dildo-nato der. Lad os lige se. Nu har man fået lige kørt ned for at hente noget lort hjemme med sin babi, med sin mor. Så nu skal vi lige se, om det er lort her. Altså, hvor hurtigt sådan... Mange svar, forstår du? Nu har stået stille siden i går. God svar. Det er med fornuft.
Cheers. Det er ikke det store. Så får vi sgu solgt Gustavs gamle grimme Sym DD. Ja. Uden, uden at vide, hvor den kommer fra. Og så får Gustav crosser. Du får Gustav Bosser. Ja, en kæmpe crosser. Sådan er det ikke en 125? Så er det 125. Det skal fandme høvle. Det skal fandme høvle igennem den her fire skov. takter. Er det ikke bare en 125 Tansen crosser? Jo, og så er det 4 takter. Han skal bare høvle. Og den har ikke nogen udstødning. Jo, der er udstødning. Den har jeg set. Nej, Har du solgt den fucking udstødning? nej. Der har aldrig været en udstødning. Hvad fanden er det så på din udstødning, der hænger derovre? Hænger op på den der hylde der. Du får arbejde som en... Sav! Det er sgu da ikke en sav. Men det er Det var en udstødning. Så var det Gustav. en kæde. Du kan bare få den til min tone. Min telefon gik lige ud, men vi blev enige om, at vi faktisk bare sådan en 2-takts 2,5 af udstødning over på den der 4-takt der. Jeg sidder hjemme med mig selv nu i Randers, så der kommer ikke sådan så meget gejl lige her. Men så jeg filmer sådan igennem ugen også, fordi nu har jeg ikke lige fået så meget med fra weekenden. Men her i morgen, der skal jeg faktisk fejse min udstødning på min skole. Så det er en ting, der er helt sikkert. Kæft, man, der var sådan en stor, fed hul i den. Det er pisse, jeg siger. Hold kæft, det larmer, det lort. Det lyder sådan 125, der bare giver bundsmadder. Det er pisse træls at høre på. Men det skal i hvert fald lavet. Så må vi se, hvad det ellers kommer til at blive på den der mærkelige skole der. Der er altid den grej, der skal laves. Men det bliver fedt, tror jeg. Jeg ved det ikke. Det gør det nok. Men det er bare lige en update på, at der ikke lige sker så meget. Så nu håber jeg, der sker noget på skolen. Bappen. Ja, bappen. Okay, godt, hvis jeg fandt fejlen. Ja, jeg prøver lige selv, om jeg kan få det sammenlæst, den her lort her, så får jeg så på det svejs der. Det kunne være ret gejl. Det er sådan en ret clean cut, synes jeg. Ja, jeg prøver. Først hvad er du i gang i, Conrad? Ikke særlig meget, jeg venter på den der 2 spasser, indtil de får fingrene. Fucking idioter, mand. La kæft, du professional mechanic. Hvad fanden? Og den skulle fandme tæt igen. Hold nu kæft, du. Og så skal I lige se noget lækkert, gutter. Fordi før der havde jeg ikke støttefod. Ja. Satan. Hold da kæft, du, mand. Nu har jeg lige fået lov til at købe sådan en truppe med crazy. Det er sådan en truklicens, så sagde jeg bare ja. Det har jeg ikke. Hvad så, mor? Prøv lige at se godt, hvor meget plads der blev. Fuck, hvor er det lækkert, mand. Og så er der den her svinebass her. Der skal motor på snart. Jeg har bestilt alle delene. Simmeringene, dem har jeg også bestilt, selvfølgelig har jeg det. Men så kører det nok ikke særlig godt. Men der mangler jo egentlig ikke så meget. Jeg tror faktisk, jeg har det hele i forvejen næsten. Udover cylinder og simmeringe. Og karburator. Og hvad hedder det? Det her. Jeg har bestilt pakningssæt også. Indsugning. Hvad fanden hedder det? Studsen. Den er bestemt fede. Der kommer Alexander, for jeg skylder blive et 100 mand, fordi jeg troede, jeg kunne købe 8 karburatorer for sådan 100 kroner. Jeg blev fucking skammet, så... Good guy! Har du fået 72 på, eller hvad? Det går langsomt, mand. Hvad skal vi, Kasper? Jeg ved ikke. Hvad skal vi?
Kæft. Vi lige tage den Mikkel Ukrains fejl. Det er static. Det er has. Er det god has? Det er lidt hårdt. Kom på smage. Det lugter nu meget fint. Fy for satan. Er du blevet lidt skæv nu? Ja, det er mega skidt. Hvad kan det munden? Det lænder ud af, hvis man prøver en hel masse læret ned i. Sådan en lærecylinder. Ja. Jeg får næsten lyst til at prøve. Er du kommet langt? Ja, der kom sgu lige sådan en cylinder derude. Der er en stempel der. Fuck, det er et smukt stempel. Den har lidt briksriser, men det er okay. Den er god at have. Oj. Så for satan. Så er den altså lige blevet meget smuk og afsalakeret. I Aarhus. Ja. Kanonslag! Jo. 100 kroner. Men den her motor, der går lidt tid for at den komme på, fordi at mangler lige nogle dele. Men det er godt. Så har Kasper lige stjålet min VGA for at lave noget bøssebærøl på. Du har meget gas. Nå! Ja! Min gas den er helt... Ja, men hvis du fikser det, hvis du putter det ind i hul, så giver den selv gas. Det kan jeg da godt se. Ja, det er derfor jeg ikke har den ind i hullet. Jeg kan køre baghjul uden at røre ved gas. Ja, Jeg er fikset. skal vi lige bytte? Jeg skal lige... Oh shit. Den hisseste væg er på planeten. Ej, jeg har lige fundet væk. Oj, bakker, den er hissig. Hvad har du så tænkt din kloge plan er nu? Jeg skal skifte dysen. Midt ude ved Rayma 1000. We try putting a number 88 in the carburetor. Because 94 way too big. Yes. Var det godt, vi skiftede dysen, Kasper? Det ved jeg ikke. Det gjorde ikke rigtig en forskel. Nej, Nej. det gjorde faktisk ikke en fed skid. Den bliver ved med at dø, når man kører for lang tid på den. Ja. Jeg har en idé, Kasper. Nej. Du putter hypermotor over på den VGA. Nej. Nå.
Så vi har været i gang med at skille Alexanders hothave, for så at finde ud af, at hans krumtap, den er pilhamrende skæv, og gevind det er helt bollet. Så det er ikke så godt. Så nu har vi købt ny krumtap. For Scoot. Og så nogle nye simmerringe og nye lejre. Så nu er vi i gang med at lade blokken pisse varm. Så er det bare lige sådan en varme stå her. Vi har nogle nye lejre i, fordi at ja, alt det nyt, det er bare lækkert. Det er fucking brødre, tænker jeg. Prøv ligesom lige at glide i den her. Nej, jeg skal ikke helt i nu. Så skal der sættes leje i. Nu skal der fandme. Der fandme leje. Jeg er klar. Ui, det gik lige i. Hold da kæft. Fuck, hvor lækkert. Så har man lige sådan lejet kort op, og så prøver vi lige at smide den her tap her i. Vi har ikke lige så bange på den, så nu leger vi bare lige op. Den der kom den gamle her, den var helt pødt. Altså, hvad er det her? Og så gik den også sådan her. Mærke så godt. Nå, for fanden. Så vi begynder på krumtap ind i. Kom ned. Prøv lige at vikle den her tank derovre. Nej, den skal over til det der jo. Nej, Det er rigtigt. sådan her. Skal vi prøve at smide det her leje her i, Alexander? Ja. Så er det lige at gnide lidt. Så kan vi tage one op af. Er du klar? Please. Ja, det går nemt i. Vi skal lige finde noget sovsgutter til sovs. Vi bruger altså flydende pakning her. Det er så meget bedre end alt muligt andet lort, for det er meget universalt. Til alt. Udover membran, det tror jeg ikke, det er så fornuftigt. Det er sket før, og det duer ikke. Sådan der. Altså, holy shit. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Ved vi godt nu? Så har vi bare de her fucking skruer her. Så høvler vi dem bare i med en slagnøgle. Nej! Det var sådan stille og roligt. Er du syg? Jamen næste step, det er, at vi skal have det her lort her i, for nu den hele bold, den er møtrik. For den har jo stået banket på i flere hundrede år. Men den kører egentlig fint nok, nu kommer sammen. Det kunne nok være bedre, men nu kan jeg ikke se at stå slå på bordet rundt omkring. Holy shit. Nu kan jeg ikke slå på den længere. Så det er godt. Nu er det godt nok. Så nu skal vi bare... Altså hvad? Nu skal vi bare pille den her bold her, og så bare en ny simmering i. Så var det fandme, at det kører fornuftigt. Så der cylindringen på. Bakker. Så skal vi bare smække et topstykke på. Så kan den jo snart allerede køre. Hold nu kæft. Så for satan, så er det næsten en helt klar motor. Yes. Sådan der. Det er meningen, den slet ikke skal suge i en hånd. Du skal også give gas, for at du kan mærke den suger. Ja, det kan man heller ikke. Nok fordi, at der er benzin i karburatoren. Og når du gør det der, så suger Nej, den det op. kom herpå, da jeg fjernede den, din idiot. På din håndflade. Der! Okay. Hvor er du må spille så klog, din idiot. Klogere end du er. Nå gutter. Jeg har ikke været i gang i dag. Næste uge, så burde jeg få det hele til den her. Det burde være griner nok. Så skal den her motor 5 år ud at køre.
Det kunne fandme være sjovt. Moin.